katalysator sætter skub i kemiske processer. En katalysator er et stof, som får en kemisk proces til at gå hurtigere, uden selv at forbruges. Katalysator sætter skub i produktionen og kan bruges igen og igen. En katalysator er et stof, der uden selv at blive forbrugt, kan forøge reaktionshastigheden for en kemisk reaktion. Vi laver 2 forsøg. Det første forsøg er uden en katalysator, og det andet forsøg er med en katalysator. Du skal bruge 3 cylinderglas, 2 zinkstykker, Tape, zinkpulver, svovlsyre en ske. og briller. Start med et almindeligt stykke zink med et tape på den ene side. Tag bagefter et almindeligt stykke zink og put i glas nummer 2. Tag zinkpulver og hæld det i glas nummer 3. Tag svovlsyre og kom det i alle 3 glas. 10 mm i hver. Så bare hæld det hele ned i alle glasene og se hvad der sker. Jo mere vil der blive produceret hydrogen, og så vil der komme flere bobler. Der blev produceret mest hydrogen i glas nummer 3, fordi der var mest overflade syren kunne finde og producere. Der blev produceret næstmest i glas nummer 1, fordi der var overflade på begge sider. Der blev produceret mindst i glas nummer 2, fordi der var tape for den ene side, og derfor var der kun mulighed for, at syren kunne ramme den anden side. Som I kan se, at den kemiske produktion, altså zinkstykkerne, det går normalt, som det plejer. Og katalysatoren, kobberstykkerne, der sker ikke noget. Som I kan se her går glas nummer 3 hurtigere, fordi der er tilsat en katalysator. Hvis ikke der havde været en katalysator, havde der ikke sket noget. Glas nummer 4 går hurtigere end glas nummer 3, fordi der er mere overflade, syren kan få fat i. I det her forsøg skulle vi vise, hvad der sker, når man tilsætter en katalysator, og det ikke virker alene, men det virker, hvis man sætter det sammen med en kemisk proces. Nogle moderne ovne er selvrensende. De har belægning af serumoxid på ovnvæggene. Her er serumoxiden katalysatoren, som fjerner fedt, der sætter sig på ovnvæggene. Ovnen kan derfor rengøres ved blot aftørring af en klud. Nye biler er ofte udstyret med en katalysator, der sidder midt på udstødningsrøret, så udstødningsgasserne ledes igennem katalysatoren, inden de kommer ud i den frie luft. Katalysator er opbygget af mange små rum, hvor hele den indre overflade er belagt med de ædle metaller, platin og rhodium. Disse 2 metaller fungerer som en katalysator. De spalter og omdanner de skadelige stoffer fra forbrændingen i motoren til mere uskadelige luftarter som kuldioxid, vanddamp og nitrogen.